Så hver 5. uge får jeg lavet den her toning. I dag har jeg inviteret Christiane ind til en glossbehandling. Det jeg tænker, vi skal gøre, det er som at lave en gloss-toning på dig. Shady Q Gloss. Shady Q Gloss konceptet har været fuldstændig revolutionerende for os her i Wuma. Det er blevet en stor del af vores DNA. Den opfylder bare lige præcis det, som jeg gerne vil. Jeg vil gerne være lyshåret, jeg vil gerne have det sundt, jeg vil gerne have, at det har det der glans og sparket over sig. Og jeg synes, at man ser en sindssyg forskel fra man kommer og ikke har den, og så når man får den i. Jeg vil helt klart anbefale dig at prøve Shady Q gloss-toninger i din salon. Det, der er så fedt ved det, det er, at du nemt og hurtigt kan få nogle flotte resultater på din kunde.